Nu vil jeg vise en video, som jeg selv har lavet på Pivot. Denne film er kun mulig at se, hvis man er over 29. Altså, skal I være over 29? Små børn, især dig, der sidder lige der. Du skal ikke se den her film. Er du med? Okay, nu står den. Det er sammen. Okay, som I kan se, så har vi Pivot her, ikke? En beslutning og sådan noget. Så nu vil jeg starte den. La. Op. Ouch. Lad mig af for helvede. Er mest lort. Hvem finder det? Beslutning. Det var filmen med Pivot. Vi ses. Hej. Vi ses. Nej, okay, jeg skal nok stoppe nu. Husk nu, dig der sad lige der. Denne film var god. Husk at skrive anmeldelser, at det var en god film. Tak. Jeg kan lige hurtigt få lov til at lige se det her.